Jeg hedder Rasmus Prehn, og jeg er Danmarks udviklingsminister. Jeg er meget optaget af, hvordan vi bruger udviklingspolitikken til at skabe en bedre verden med håb for dem, der har det sværest. Og det er klart, som udviklingsminister, der er jeg særlig optaget af, hvordan kommer den her uhyggelige, kedelige, voldsomme virus, corona, til at påvirke i de aller fattigste og sårbare lande. Jeg kom til at tænke på den anden dag, hvad med Burkina Faso, som jeg besøgte her i januar måned? Hvordan bliver de påvirket? Det er sådan, i Burkina Faso, der er langt over en halv million internt fordrevne mennesker, som der søger ly i islamistiske flygtninge. Ikke lejre, fordi det er sådan landsbyer, hvor de må bo på plastikposer i baggård og så videre. Jeg kom også til at tænke på nogle kvinder, jeg så, som i et rum, der ikke var ret meget større end et gennemsnitligt dansk soveværelse, der sad 40 kvinder derinde med spædbørn på skødet helt tæt. Og jeg kom til at tænke på, hvad sker der, når det er, at corona kigger forbi i Burkina Faso? Det kommer til at sprede sig som en steppebrand. De har ikke særlig god adgang til vand. Der er næsten ikke noget mad. Mange af dem er syge i forvejen. Husk på, at der er jo i 100.000-vis af mennesker, der dør af noget som diarré. Der er næsten en million mennesker i Afrika, der dør af lungeinfektion. Der er mange, der dør af dengue og malaria. Så der er mange ting, hvor man er super sårbar i forvejen. FN siger jo det her med, eller Verdenssundhedsorganisationen siger det her med, at hvis det er, at man er syg og sårbar i forvejen, så er der 10-20% chance for at dø af det her. Så Afrika kommer altså til at blive voldsomt ramt af den her virus. Og ikke nok med sygdom i sig selv, men også de afledte konsekvenser af, at man får den her sygdom, kommer til at betyde rigtig meget. Det bliver sværere at komme ud med nødhjælp, fordi der er begrænsninger på transport. De mennesker, der skal hjælpe i humanitære sammenhænge, kan måske ikke få lov at komme ind af hensyn til smittefare, eller de bliver selv syge. Økonomien bliver voldsomt påvirket af det her. Man taler nu om fra FN's side, at Afrikas vækst bliver halveret. I forvejen er det altså sådan, at der er kæmpe ungdomsarbejdsløshed. Hver år kommer der ca. 12 millioner unge afrikanere ud på arbejdsmarkedet, og der er ikke nogen job at få. Og når væksten går ned, så får det nogle kæmpe konsekvenser. Derfor bruger jeg rigtig mange kræfter på at få dannet mig et overblik og få kigget på, hvordan kan vi hjælpe bedst muligt. Noget af det, vi går i gang med her nu, er at lave sådan en her nu indsats i forhold til oplysning til afrikanerne. Altså, de skal have den samme viden, som vi har i Danmark med at huske at holde afstand, husk at vaske hænder, husk at hoste i ærmet i stedet for i hånden, og alle de andre forholdsregler, vi kender. Men også sådan noget som adgang til sæbe eller håndsprit. Vi prøver at få lavet nogle lokale produktioner af det, så de får adgang til det også. Og så handler det jo også nok så meget om at holde fast i de forsyningslinjer af almindelig nødhjælp, som vi har kørende, at de ikke bliver begrænset af det, at forsyningslinjerne ikke bliver stoppet på grund af faren for corona, men at man kan få lavet det på en ny måde, hvor at det er sikkert. Og så handler det om at understøtte udviklingen, så der er et lys for enden af tunnelen for afrikanerne også selv i den her svære situation. Så det er et voldsomt svært arbejde, der skal i gang. Og der prøver vi at koordinere tættest muligt med alle FN's organisationer, der arbejder sammen. Men også med de forskellige lande, så vi kan lave den stærkeste og den bedst tænkelige indsats. Det bliver nogle travle dage, men det er også nødvendigt, at vi fra dansk side er på bolden og viser, at vi lever op til den stærke danske tradition, der er for at udvise solidaritet og næstekærlighed over for dem, der har det sværere end os selv. Selv i en situation, hvor det virkelig også er svært her i Danmark, der skal vi altså kunne vise et overskud.